Det er et svært spørgsmål, kan man sige, ikke? Hvordan vi reagerer i givende situationer, det er jo, altså, vil da håbe, at jeg er så samlet, så jeg ikke vil falde i den grøft, kan man sige, ikke? Men jeg tror da, at man kommer jo ind i et følelsesmæssigt kaos, ikke? Fordi man kommer jo ind i noget krisemæssigt lignende situationer, når døden er inde over, fordi det er, som regel er det jo nogle ting, som ikke er planlagt eller forudset, eller noget, man ligesom forventer kommer til at ske. Så derfor kommer man ind i det, der hedder en kriselignende situation. Ikke? Og en kriselignende situation har sådan et bestemt forløb, som de fleste går igennem, afhængig af om de får bearbejdet krisen, så går de igennem sådan en ganske bestemt mængde af og bestemte måder, følelserne ligesom optræder på. I starten er man sådan meget benægtende. Det kan ikke passe. Det tror jeg ikke på. Men benægtelsen er som regel det første, man støder på, når man kommer over for sådan nogle, hvad skal vi sige, utrolige hændelser, som døden jo som regel er. Hvis det så er et dødsfald i forhold til en af ens nærmeste, som regel er det jo altid noget, der er uforberedt, så derfor kommer man ind i sådan en lidt kriselignende situation. Fordi man jo har gjort sig tanker omkring at være sammen med vedkommende på en lidt længere bane. Og lige pludselig bliver alt det der jo skåret fra. Og i starten er man sådan benægtende, og så bliver man meget vred. Bliver man vred over tilværelsen, livsomstændigheder, skæbnen, kald det Gud, eller kald det hvad man nu vil, ikke? Så først er benægtelsen, så kommer vreden, og så kommer kederligheden. Gud, man bliver meget ked af det. Og til sidst kommer accepten, som noget af det sidste. Og når accepten ligesom er kommet, så kan man ligesom komme videre med sig selv og sit eget liv. Så det er lidt afhængigt af, hvor man bliver fanget henne, ikke? Altså, og hvis der er meget vrede i forvejen, så er hævnmotivet jo en af de store, ikke? Altså øje for øje og tand for tand motivet, jo, som jo er meget beskrevet op gennem alle kulturer og gennem alle år, mange år, ikke? Altså er det jo noget af det første, man støder på, at så skal han ned også have, ikke? Men det er jo fordi, man i krisen kommer ind i vreden i første omgang, ikke?